Hej og velkommen til dagens event, hvor vi i dag har fornøjelsen af både at præsentere Hydract og Carlsberg. Fokus på eventet vil selvfølgelig være at prøve fra partner-kundesiden Carlsberg at prøve at kigge lidt ind på Hydracts løsninger. Til at hjælpe os igennem, der har vi bryggeridirektør Anders Kokholm fra Carlsberg og Peter Jespersen, CEO fra Hydract. Som sagt, fokus er på Carlsberg som partner, Hydracts løsninger, og derfor minder jeg folk om, at hvis de stiller spørgsmål, så omkring Carlsberg, om det store billede, den samlede økonomi i Carlsberg, måske lidt om omkostningerne selvfølgelig er i fokus, så må vi nok henvise til den samlede IR-afdeling i Carlsberg. Anders er her for ligesom at præsentere det produktionsmæssige og det setup, der er her. Så det håber jeg, I vil respektere. I kan godt få point for at prøve, men vi holder os altså til emnet. Og I er meget, meget velkommen til at stille spørgsmål lige fra start af her. Det er lige så meget en Q&A, altså et spørgsmålsevent det her, så stil meget gerne spørgsmål fra start af. Men jeg tror, jeg vil prøve ligesom at rulle eventet i gang med dig, Anders. Hvis du lige kan præsentere dig selv, måske lidt omkring det her projekt, eller det I bruger Hydract til, og måske også prøve at snakke lidt omkring nogle af de her benefits, I eventuelt tænkte, I kunne drage. Altså, hvorfor gik I gang med det her projekt sammen med Hydract? Så jeg tror, jeg vil overlade ordet til dig, Anders. Tak skal du have, Michael. Som sagt, mit navn er Anders Kokholm, og jeg er ansvarlig for ølproduktionen og sodavandsproduktionen i Fredericia. Min baggrund er kemiingeniør fra noget, der ikke eksisterer længere. Det hedder Ingeniørakademiet i Danmark, så DIA. Og så har jeg en baggrund som brygmester fra den skandinaviske bryggerskole i København. Så jeg har været i Carlsberg i en årrække, 25 godt og vel endda, og har været rundt og siddet i produktionsmiljøer rundt omkring i Danmark, både i København og i Fredericia i flere omgange, men også i udlandet, og har endelig arbejdet, kan du sige, internationalt i Carlsberg i en 8-årig periode, hvor jeg har haft med forskellige bryggerier at gøre rundt omkring i verden. Så det er egentlig min baggrund fra Carlsbergs side. Projektet her startede vi, der er en lang historik bagved, men selve projektet omkring udskiftning af vores ventiler er jo egentlig startet for 3 år siden cirka. Vi havde, som I kan se på billedet, en ventilmatrix, det vil sige, det er det sted, hvor du skifter om. Det er ligesom et slags skiftespor på en station, så du har øllet, der kommer ind fra vores proces opstrøms fra vores filtre. De skal styres ind i nogle tanke, hvor de så skal stå klar til tapperierne, og så skal de igen kunne tages ud af tanken og køres over og pumpes over med tapperierne. Det foregår ved hjælp af det her ventilbatteri, der I kan se på billedet. Men de ventiler, vi havde, var gammel teknologi, de var slidte, og de skulle skiftes. Og vi stod lidt i et vadested, fordi vi havde samtidig nogle drømme om at køre vores proces på en anden måde, så vi kunne være mere effektive og kunne levere, kan du sige, hurtigere med færre restriktioner mod vores kunde, som i det her tapperi, eller i det her tilfælde er tapperierne. Og så har vi jo haft en lang samarbejde med Hydract inden, og var jo godt klar over de ventiler, de havde, og udviklingen af dem, og de fordele, der lå i dem. Og samtidig vidste vi jo, at det kunne ikke gå værre end den gamle teknologi, vi havde. Så hvis vi skiftede vores ventiler over til Hydract-ventiler, ville vi have noget, som var fuldt på højde med den gamle teknologi, men der var bygget nogle ting ind i her, som kunne forbedre vores proces. Så det gik vi i gang med, at skifte ventilerne ud og lave hele forarbejdet til det, samtidig med, at vi begyndte at overveje, hvordan skulle vi styre den her proces. Når man kigger sådan traditionelt på et bryggeri, så har man jo startet helt tilbage fra mange år siden, så bryggede man jo et bryg, og det filtrerede man, lagde man ud på en tank, indtil det skulle tappes på tapperierne. Og hver forskellige brand havde sit eget bryg. Så skiftede man videre, så kom man op på noget, der man kalder high gravity brewing, det vil sige, at man bryggede noget af øllet stærkere, og så kunne man ved at tilsætte vand i forskellige mængder, kunne man få nogle af de forskellige produkter ud inden for en produktgruppe. Men det blev stadigvæk ført ud på en tank, hvor det lå og ventede og skulle være klar til tapning. Det vi gerne vil gøre, og det vi gør nu, det er, at vi i stedet for at lave øllet færdigt og lægge det på en tryktank, klar til tapperiet, så lægger vi det ud stadigvæk som det stærke øl, som det stærke øl ud på vores tryktanke. Det vil sige, at vi har ikke endnu taget beslutningen, når det ligger på tanken, om det skal blive til en Carlsberg Pilsner, eller det skal blive til en sort guld eksempelvis.
Det sker først i det øjeblik, vi modtager en ordre fra tapperierne. Nu vil de gerne producere den her, så begynder vi at tage det stærke øl ud af tryktanken, og så på vej over mod tapperiet, så doserer vi den vandmængde ind, som skal doseres ind for at kunne levere den sorte guld eller Carlsberg Pilsner. Det kan vi så kun gøre, fordi at vi har en ventil her fra Hydract, som både virker som en almindelig ventil, så den kan åbne og lukke, men vi kan faktisk også styre flowet. Den kan også regulere flowet i strømmen. Så det vil sige, at vi kan sikre, at skal jeg lave en øl, hvor jeg skal bruge 20% vand i, jamen så sætter jeg ventilen til 20%, og så blander den 20% vand i over med tapperiet. Skal jeg bruge 40% vand, så sætter vi den til 40%, og så blander den de 40% vand ind. Så jeg har hele frihedsgraden fra mit stærke øl ude i tryktanken. Så i stedet for, kan man sige, for et halvt år siden, så skulle jeg lave noget Carlsberg Pilsner, jeg skulle lave noget sort guld, jeg skulle lave noget elefantøl eventuelt, og så optage 3 tryktanke. Nu kan jeg nøjes med at optage 1 tryktank med det stærke øl, og så sende det over mod tapperiet. Så skulle jeg have bygget et nyt bryggeri i dag med den her teknologi, så skulle jeg ikke have bygget nær så mange tryktanke, som jeg har i dag. Sådan en tank, den er i vores tilfælde 250 kubikmeter og koster en del. Så hvis jeg kan spare nogle tanke i et nyanlæg, vil det helt klart være en fordel. For mig kan man sige, nu står tankene der, så er det ikke nogen fordel, men det giver så mig nogle mulighed for at tage nogle specialprodukter ind i stedet for, som jeg så kan køre på de her overskydende tanke, om du vil. Så jeg har kunnet integrere en anden type produktion og mindre batches ind i min produktion her. Jeg ved ikke, Anders, hvis jeg må afbryde lidt. Det her med mindre batches, altså du ved, jeg er gammel Carlsberg-analytiker, det vil jeg næsten godt afsløre nu. Altså man ser jo mere og mere specialøl, man ser mindre, du kan sige, batches, der skal køres. Forbrugeren vil godt, der er jo en snak om, at ølbranchen måske skal minde mere om sprutbranchen, hvor du har en vodka lemon om foråret, og så har du en vodka citrus. Er det noget, du mærker op fra et ønske om, og dermed du skal sørge for, at du skal indarbejde det i din proces? Altså er der en strøm gående mod det fra altså nu snakker jeg op fra, Jamen, det er jo en overordnet forbrugertrend, at vi vil alle sammen gerne have lidt mere valgmuligheder, ikke? Da jeg startede i Carlsberg, lavede vi 7 forskellige produkter. I dag i Fredericia Bryggeri håndterer jeg over 160 forskellige væsker. Og det er øl, og det er cider, og det er sodavand osv. Så der er sket en kæmpe, kan man sige, vækst i antallet af brands. Volumen er stort set konstant, så dermed så er der jo selvfølgelig også nogle væsentligt mindre batches, vi skal håndtere. Så det er jo en af delene, der er med til at drive det her. Så det skal være mere og mere. Det bliver mere og mere specialproduktion, som kommer ud, og det skal vi kunne håndtere inde i et bryggeri, der i princippet er bygget til stordrift. Og det er det, som hydraktventilerne faktisk giver os muligheden for på en simpel måde. Du toucher også lidt på det, og noget af det her jeg siger, fordelene ligger meget i mindre tryktanker, og det er jo noget af det her med, vil I overveje, eller du kan sige, hvis benefitsene er store nok, hvis return on invested capital, vil man ombygge ældre bryggerier, eller vil det primært være, at man kan se nogle fordele fremad med en ny teknologi, altså når I skal brygge nye bryggerier, og så kommer det sidste spørgsmål her. Jeg beder dig selvfølgelig ikke om at afsløre fremtidsplanerne, men vi ved jo, at ølvolumenerne er nogenlunde flade, sådan du ved, rundt omkring i verden. Men der er jo selvfølgelig regioner, hvor det vækster og ej. Så er der, skal I brygge flere nye bryggerier i Carlsberg? Det var det sidste spørgsmål. Forventningen er vel, at vi vækster, trods alt. Ikke? Så dels vil der vel komme nogle nybyggerier af bryggerier, og for mig at se i hvert fald, vil det være fuldstændig naturligt at tage den her teknologi med ind. Det er jo sådan den ene side af sagen, men du kan sige, den anden side er jo også, at vi har jo et antal bryggerier, som har stort set de samme processer, kan man sige, som vi havde indtil for godt et halvt år siden, som også skal opgraderes og udvides, og som ser den samme, kan du sige, vækst i antallet af brands og reduktion i batchstørrelser. De vil stå for akkurat de samme, eller stå over for akkurat de samme udfordringer, som vi gør. Så der vil det jo være naturligt, at man også går ind og kigger på de her processer her. Så ja, jeg ser da klart, at det vil være en del af, kan du sige, Carlsbergs strategi fremadrettet i forhold til hvordan håndterer vi den her type produktion, vi skal kunne tilpasse os. Og Anders, så nævnte du, at du er fra Brygmesterskolen. Altså det her med postmix, du ved, jeg tror mange udefra, de tænker 100 år gammel tradition, jeg vil ikke det her, altså det skal være en tank med mit øl, der står der. Det tror jeg, det er sådan set udefra. Nu har jeg kigget lidt som analytiker. Jeg ved, hvor meget forskning I har i gærtyper og produktionsmetoder, og hvor
på beatet I er med produktionsprocesser og så videre. Men hvis du prøver at beskrive lidt en konservatisme versus kravene fra, hvordan det er i jeres branche. Nogen vil jo opfatte, at hvis ikke du laver det hele fra starten i bryghuset og blander dine enkelte råmaterialer sammen til det, der skal ende som færdigproduktet, så snyder du lidt. Det som jeg ser, det er jo egentlig, at du tager de samme råmaterialer, men du blander dem bare på et senere tidspunkt frem for i bryghuset, så du forsinker den beslutning i forhold til, hvad skal det blive til i den sidste ende. Ikke for at sammenligne ud mod maleindustrien, men jeg tror mange har det billede. Jeg tror, hvis du var i farvelak-industrien for 30 år siden, så lavede du også de enkelte farver færdige fra fabrikken. I dag går du ned til farvehandleren, og så får du blandet nogle komponenter i en base. På samme måde er vi jo egentlig på vej. Altså, vi har nogle baser, som vi laver, og så ved at blande de her baser sammen, så får du egentlig den samme råmaterialesammensætning, samme smagssammensætning, som du ville, hvis du havde brygget det i bryghuset. Du gør det bare senere og differentierer senere. Så du flytter egentlig bare dine procesbeslutninger senere hen. Altså nu sidder du vel med ansvaret for produktionen, og I har brygmester og så videre. Altså, det er lidt mere den der, kan de godt acceptere, at et eller andet gammelt håndværk kombineres med noget ny teknologi? Altså det tænker jeg godt, du kan, men det er jo også et spørgsmål om, hvad gør du ved de forskellige typer produkter? Så du kan jo stadigvæk også godt holde fast i, så du kan tilfredsstille den del af kundesegmentet, som gerne vil have det her, hvor du siger, at du starter det helt genuint fra starten. Det er jo nogle af de her specialbryggerier, man har rundt omkring. Typisk, vi har det under Jacobsen-brandet og så videre, der gør vi også det. Og så har du den anden del, som er mere en stordrift og mere industrialiseret brygning, hvor du kan køre den anden vej. Og dermed kan du også levere nogle produkter til nogle andre priskategorier end kunderne, end til det andet. Ikke? Så jeg ser ikke, at de to udelukker hinanden. Jeg ser faktisk, at det her det giver muligheden for, at du kan gøre begge dele i det samme bryggeri. Så du faktisk kan gøre begge dele. Ja, godt nok. Og så var der lidt et spørgsmål omkring det her. Hydract har jo det her IoT, altså Internet of Things, altså overvågning. Da jeg hørte, at du ville stille op, og det er vi selvfølgelig rigtig, rigtig glade for, Anders. Jeg var lidt tilbage at læse nogle gamle artikler omkring dig, da du i tidligere Carlsberg. Der arbejdede vi jo netop meget med den her overvågning. Når skal man vedligeholde tingene, og en overvågning af processerne der. Er det noget, man ligesom ser som en stigende tendens, at hele, altså alle jeres ventiler, jeres tanke, jeres brygninger bliver sådan set overvåget, altså IoT, Internet of Things, og dermed I har et rigtig, rigtig godt billede, og datamæssigt på jeres produktionsproces, men måske også, hvornår I skal vedligeholde. Er det et rigtig væsentligt argument, eller er det noget, du ser være en stigende trend fremadrettet også i bryggeriet? I hvert fald en stigende trend fremadrettet. Jeg tror, vi er måske ikke helt klar endnu i forhold til den del, men vi kan jo sagtens se potentialet i teknologien. Netop som du siger, jamen jeg skal jo lave udskiftning af pakninger i forskellige ventilblokke og så videre. Nogle de arbejder mere end andre. Så den tryktanksventilblok som den her vil arbejde mere end den gør i andre områder. Så hvis jeg kan styre mit vedligehold i forhold til hvor mange gange de her ventiler er åbnet og lukket, frem for at jeg bare siger at det er hver tredje år. Dels så giver det mig mere oppetid af mit anlæg, og dels så gør det selvfølgelig også, at jeg kan spare nogle investeringer eller nogle omkostninger til vedligehold. Kan jeg se, når noget begynder at glide i forhold til de standarder, det ligger inde på, så er det jo også noget, hvor det er interessant. Så det vi forsøger på nogle områder, det er at sige, at vi laver nogle proceskurver, hvor vi skal bevæge os indenfor. Så længe vi er inden for de her processer, og vi holder inden for kurverne, jamen, så gør vi ikke noget, men hvis det begynder at skride, så begynder vi så at tage fat i tingene. Så ja, det vil helt sikkert være noget, som vi kommer til at arbejde meget mere med. Det er lidt i sin morten, men vi har i hvert fald nogle tanker om, hvordan det skal drives videre. Ja. Altså, man kan jo sige med det anlæg, vi har dernede nu, så vi samler jo allerede nu data op på vores ventiler, så vi kan faktisk tappe data og så se, hvordan de opfører sig. Vi kan se statistik, hvor mange gange har de kørt, hvordan har de det. Det kan vi jo se allerede nu, specifikt på vores ventiler, men der ligger jo også i det her koncept, den måde vi overvåger og kontrollerer processen på, ligger jo automatisk også en opsamling af data, som I kan bruge til dokumentation, i stedet for at man er nødt til at eller at man ikke kun har stikprøver, man baserer det på, men at vi kontinuerligt kan følge nogle bestemte parametre i processen. Så man kan sige, det er der allerede nu, men jeg tror, der er mere potentiale i det. Der er meget mere potentiale i det. Jeg vil sige, den for at bygge lidt videre på det, Peter siger, så har vi jo, altså, før i tiden eller tidligere, så har vi jo haft noget ølklart stående i en tryktank, så har vi taget en kvalitetsanalyse ud og sige, jamen nu frigiver vi det, eller vi frigiver det ikke, fordi der er nogle fejl i forhold til de standarder, vi gerne vil have.
Det har vi jo ikke muligheden for mere, når vi nu siger, jamen vi har ikke det færdige øl stående i tryktanken. Vi laver faktisk en proces på vej over mod tapperiet. Så der er selvfølgelig en masse inline-udstyr i her også, hvor vi måler de ting, vi kan måle, for at netop sikre, at kvaliteten i den sidste ende, når den når over i flasken eller dåsen, eller hvor den nu når hen, er korrekt. Og det er jo, ja, der får vi jo også en masse data fra, og det kan du begynde at kombinere på alle mulige måder, er jeg slet ikke i tvivl om, men der er vi ikke nu. Udover at vi samler dataene op som dokumentation på den del af det. Der er også et spørgsmål herude, og det var det, jeg prøvede at stille lidt med, og du svarer jo, som du har lyst til, Anders. Men der er jo det her, du snakker lidt om, I kunne også godt forestille jer, at I måske vil skifte til den her teknologi ude på bryggerierne. Er det mere væsentligt, at kravene kommer om en hurtig omstilling, at jeres kunder, du ved, at hvis I er på et bryggeri i Tyskland, eller sådan, at jeres kunde siger, at vores lager er ikke ret stort, det er 2 dage før, så får jeg at vide, at nu vil jeg have den gyldne dame leveret. Er det mere vigtigt, end at de gamle ventiler er slidte, eller formoder du først, at du ved, det trods alt er en så stor omkostning, at I skal se lidt som en normal vedligeholdelse af jeres gamle bryggeri? Så hvis du prøver at sige lidt om, hvad der vægter for, om I skulle begynde at gøre det på andre bryggerier, som måske er I allerede i drift? Jeg tror, det vil være en kombination. Jeg tror ikke, du kan sætte det op sort-hvidt, at det er det ene eller det andet, der driver det. Det vil være, dels vil der være selvfølgelig nogle vedligeholdelseskrav, fordi noget er blevet gammelt og slidt osv. Dels skal der være et ønske om, at man vil opgradere sine processer, fordi der jo også er nogle miljømæssige og andre fordele i det her sustainability-mæssigt, at vi kan skifte den her vej over. Men der er jo ingen tvivl om, at i og med, jeg kan frem for at beslutte 2 dage før, hvad det er for noget øl, jeg skal have, nu kan jeg jo faktisk gøre det timer før tapperiet skal starte op. Så kan jeg jo også reducere mine lagerbindinger ude på mine lager, og dermed bedre kunne håndtere, kan du sige, kundeefterspørgsler og så videre. I sidste ende vil jeg kunne komme tættere på at være en ordreproducerende virksomhed, i stedet for bare at producere til lager. Ja. Så der er også, der er mange ting kombineret i det her, så det er svært at sige ja eller nej til spørgsmålet, vil jeg sige. Ja, og det er også det med den der strategien overordnet set, ikke? Det er nok mere den der med, altså det er ikke kun det der med, om I har slidte ventiler, der alligevel skulle skiftes, der vil være en del af jeres overvejelse. Det er en kombination af, når investment casen fortæller dig, at det er en god idé at skifte, fordi at nu er vi altså blevet så presset, du ved, på vores linje, eller der måske skulle en tank mere ind for at kunne leve op til det, kan også være en del af de ting, man er nødt til at tage med i overvejelserne. Absolut. Altså man kan jo sige, med det specifikke projekt, vi har i Fredericia, der stod jo et sted, hvor det gav rigtig god mening, hvis man skulle tage skridtet og så prøve det af her. Ikke? Så det var jo på mange måder et lucky punch, kan man sige, fordi det her, det er jo en proces, som I har jo haft tanken i lang tid. Ja. Nu har vi så blevet enige om, at ved at bruge vores ventiler var der en chance for, at man kunne gøre det muligt, og det er så det, vi har brugt nogle år på eftervis. Ja, så værktøjer til rådighed til planerne i princippet, ikke? Så var der lidt omkring de her testdata. Sådan som jeg forstår det, så er det her en del af et EU-støttet projekt, så du ved, man skal have nogle data ud. Jeg går også ud fra, at I er interesseret i data for ligesom at se, får vi nu leveret de her ting. Og de er desværre blevet forsinket. Alt er blevet forsinket på grund af covid-19. Men når man påbegynder i de her tests, og har I en eller anden nogenlunde plan for, hvornår de eventuelt kan foreligge? Altså testen er jo påbegyndt og har jo kørt et stykke tid. Ikke? Noget af udfordringen har netop været covid, som du siger. Ikke så meget i forhold til at få adgang til bryggeriet og kunne lave tingene, men hele vores efterspørgsel har jo ændret sig voldsomt fra alt, hvad der hed on-trade, det vil sige alt, hvad der hed forstager og fadøl og så videre, har jo stort set været væk i en lang periode og blevet erstattet af nogle andre produkter eller forpakningstyper. Så derfor har de stoptider, vi havde regnet ind i vores projektplan, de har ikke været der, fordi de tapperier er simpelthen produceret. Så det har været egentlig, kan du sige, covid-effekten. Men derudover har vi stadigvæk haft mulighed for at kunne køre test, og vi har kunne køre test, så vi ved, vi kan styre vores nedbrygning, både siger du bare, skal have de forskellige nedbrygningsgrader, men også den proces, hvor vi blander flere forskellige baseøl sammen til et slutprodukt med en fortynding osv. Så vi ved, vi kan styre processerne, det har vi bevist nu. Vi ved også, at hvis der er noget, der falder udenfor, så kan de algoritmer, vi har lavet i styresystemerne, også trække tingene tilbage igen på plads, så vi kan håndtere den del. Hele vores forsyning over, fordi vi skal igennem en par større blandt andet, så der er også noget i forhold til hele forsyningen, og hvad sker der, når tapperiet stopper, og så videre, kan vi håndtere den del, det har vi også testet. Så du kan sige, alle de test for, at det virker, det har vi gjort, og vi er sådan set ikke i tvivl om, at vi virker. I sidste uge
kørte vi første gang over mod et tapperi, hvor det endte i flasken, og der har viser alt også, at vi var inden for specifikationer og så videre, og fra på mandag skifter vi det første tapperi om over mod, så det kører på den her proces her. Og det er så lidt, altså det er jo så, at det virker. Vil I arbejde videre med data og se, om man henter de her fordele, som man så ser? Altså, vil det også være en del af... Ja. Altså, jeg har jo også solgt noget internt i Carlsberg, så der er jo selvfølgelig nogen, der forventer, at jeg også leverer på den vare. Det forstår jeg. En opfølgning på det. Og jeg ved, er der nogen deadline, eller sådan, eller et eller andet tidsperspektiv, vi måske kan se efter, fordi at du ved... Det er selvfølgelig altså det er jo dejligt at høre dig sige, at det virker. Data er data. Aktiemarkedet elsker data. Altså, uden at du bliver hængt op på noget, så en eller anden idé, hvis vi har det. Men jeg regner med, at vi nok vil være fuldt i drift i udgangen af Q1 næste år. Og så har vi jo så, kan du sige, løbende data der frem til, og selvfølgelig også derefter. Så skal vi jo følge op på langtidseffekterne, om du vil, og sige, jamen de her ting, der ligger omkring vores lager og så videre, kan vi rent faktisk ikke effektuere dem. Så der bliver noget dataopsamling også efter Q1 langt ind i Q2 og Q3, og sikkert også på, kan du sige, på årsbasis, passer det nu totalt set. Så det er jo en proces, vi løbende vil følge, og den vil også blive fuldt internt i Carlsberg med interesse for at sikre de her benefits, som vi nu har nævnt, dels forsyningsmæssigt, men der ligger jo også en masse besparelser i det her. Har jeg færre tanke, skal jeg gøre mindre ren, jeg bruger mindre vand, jeg bruger færre rengøringsmidler, mindre CO2 ud i, og så videre, så videre. Så der er jo en hel række af fordele miljømæssigt også i det her, ikke bare, kan du sige, procestidsmæssigt. Måske skulle vi også være lidt, eller bæredygtige. Nu har vi snart meget produktionsprocesser, og lad os nu lade være med at glemme, at hvis vi skal have en bæredygtig fremtid, så skal det også virke. Altså, det skal give os et return on, altså det skal virke. Vi prøver at touche lidt omkring, om du har set noget indledning, der indikerer dig for dig, altså den her bæredygtighed. Kan I måle, du ved, det lavere strømforbrug? Jeg ved godt, at det ikke nødvendigvis der måske ligger med den største energiforbrug i jeres bryggeriproces, men trods alt, små steps alle steder skal det fikses. Så har I kunne se det, og kan I se måske det der måske er lige så væsentligt med vand og rengøringsmidler og andre ting der, at det burde også være noget, som man ligesom kan sige vil være en value proposition eller en benefit for jer. Ingen tvivl om i forhold til vores rengøringsmidler og så videre, der ville vi kunne se det. Og vi ser det nu de steder, du kan sige, når snart vi går over i det, altså HGB, altså stærkt øl, ude i vores tryktanke, jamen så fylder jeg jo simpelthen, jeg får jo mere færdig øl i sådan en tank, cirka det dobbelte, ikke helt det dobbelte, men en god slat oveni, sådan en tank med 240 kubikmeter, og når det er færdigt, hvis jeg så laver det ud som stærkt øl, så ender jeg jo i knap 400 kubikmeter i en tank i stedet for. Så hele min udnyttelse af tankpakken vil være væsentligt bedre, og dermed gør jeg mindre rent. Det er der ingen tvivl om. Så de penge er i banken og lagt i budgettet næste år allerede. Og så har jeg nogle opstrømsfordele også i forhold til min filtrering, fordi jeg kan køre en meget mere jævn filtrering. Så der er nogle fordele i det her. Jeg skal selvfølgelig være oppe i fuld skala og stor skala for at kunne bevise de her, fordi et af jer siger dem, noget andet er, hvad finansfolkene de så også ser på bundlinjen i den sidste ende, og det skal selvfølgelig bevise. Men jeg har simpelthen ikke kørt drift nok til at kunne ud og sige, det er sådan og sådan. Det er fair nok. Men du har vel lidt fortalt os, at der sidder nogle skrab finansfolk deroppe og kigger på det her og afkræver noget afrapportering. Og det er også selvfølgelig, jeg er med på... Der er analytiker på den sags skyld, ja. Men jeg er ikke analytiker med, så det er... Så er der et spørgsmål herude, og du kan vælge at svare på det eller ej, men næste gang nyt bryggeri, hvor sandsynligt vurderer det er det jo, at Carlsberg skulle vælge at gå med en hydratløsning, en hydratventilløsning, altså enten det, eller fravælge det og køre med den gamle der. Altså, jeg ved godt, at det er mavefornemmelse. Det er min personlige mavefornemmelse, fordi jeg har jo i princippet ikke noget med, kan du sige, resten af bryggerierne i Carlsberg-gruppen og deres investeringer, og hvordan man udvikler det. Men min anbefaling centralt vil være, at man overvejer det her kraftigt og bruge de her ventiler.
simpelthen, du kan sige, alene af den grund, at de har nogle andre egenskaber end luftstyrede ventiler. Du kan åbne dem langsomt og så videre, så videre. Du kan styre åbningen. Du ved præcis, de er lukket, når de er lukket. Det kan du faktisk ikke sige med de pneumatiske ventiler. Så allerede der er den årsag er der nogle fordele. Så det vil være min klare anbefaling til Carlsberg. Brug dem internt, men jeg kan jo ikke, sige dig om den ene eller den anden vil købe en eller den anden. Det kommer også an på, hvor geografien er herinde. Jeg tror faktisk, jeg var til en præsentation af Carlsbergs præsentation i 2012, og der forstod jeg, at man benchmarkede rigtig mange steder rundt omkring i verden. Altså du ved, hvis Fredericia, den lå under andre steder, og så kunne man prøve at forklare det med nogle faktorer. Men er det korrekt, at det er en metode, som Carlsberg bruger rigtig meget, og dermed kan man også sige, jamen du kan ikke garantere noget, det er videre opad, der bliver besluttet nedad, men der bliver benchmarket ret meget i Carlsberg rundt omkring for at se på effektiviteten. Så. Det er helt sikkert, det gør der jo, og det er jo klart, hvis du står, kan du sige, med nogle dårlige tal i forhold til den benchmark, så har du selvfølgelig noget, du skal forklare om, hvordan du så har tænkt dig at nå frem til det. Så alene benchmarking-øvelsen vil selvfølgelig drive nogle udviklinger i bryggerier, ingen tvivl om det. Så er der lidt et spørgsmål, altså de her, du kan sige, de gamle ventiler, som du nævner, altså de traditionelle ventiler, sidder de i alle andre gamle bryggerier? Den traditionelle teknologi sidder i de fleste andre bryggerier. Vi har da også, altså det skal da ikke være nogen hemmelighed, vi har jo, jeg tror, godt 8.000 automatventiler siddende i Fredericia, og vi har altså ikke skiftet dem alle sammen endnu. Men vi har skiftet her, og det er jo klart, at efterhånden som vi skifter eller laver nye anlæg, så vil det jo være naturligt bare at gå for os i Fredericia og skifte til hydraulikventiler. Vi har faktisk taget nogle af de helt gamle ventiler, vi havde fra bryggeriets begyndelse i 79, hvor man ikke kunne få reservedel mere. Der har vi skiftet aktuatoren til en hydraulikaktuator, og så kører den stadigvæk med den gamle ventil. Så den mulighed er der også, og det har vi gjort på et par hundrede efterhånden, tror jeg. 250-60 stykker, tror jeg. Så alt i alt er aktuatorer, som driver ventilerne, her er vi oppe på 600 stykker, alt i Fredericia. Yes. Og Fredericia-bryggeriet er vel sådan relativt nyt, altså jeg tror ikke, jeg var analytiker, da det stadigvæk foregik ude i Valby, og Fredericia blev valgt, så det fortæller vel også lidt omkring, at er det også fordi, at i Fredericia det er her, hvor man viser teknologien, det er her, hvor vi det er stjernen i produktionsporteføljen. Du kan sige, tæt på hovedkontoret, ikke? Og tæt på mange af de ressourcer, der er til rådighed i hovedkontoret, så mange gange giver det jo mening at lave det i Fredericia, fordi du har en forbindelse ind den vej. Og så er der, så er det et stort bryggeri, så det er et vigtigt bryggeri i gruppen. Det er vel det anden, tredje største bryggeri i Vesteuropa, så derfor er der selvfølgelig også et fokus på Fredericia Bryggeri, og Fredericia Bryggeri skal levere og skal være konkurrencedygtigt. Så mange af de her investeringer ligger naturligt i Fredericia. Og så der er lidt et spørgsmål, og nu må vi se, om du har en god faktaviden. Hvor mange bryggerier har I egentlig på verdensplan? Jeg tror, det er 26 i Vesteuropa, og resten af verden er jeg ikke sikker på, men jeg vil i hvert fald omkring 60 bryggerier i verden, så meget vil jeg godt lægge ud på bloggen på. Så er der lidt et spørgsmål. En forventet levetid på en traditionel ventil, og så på en hydrakventil. Og det ved jeg ikke, om Peter skal svare på den ene af dem, og du kan svare på de traditionelle ventiler. Så synes jeg, lad Peter starte. Jamen, altså, som udgangspunkt har vi jo en... vi forventer en tilsvarende levetid. Man kan sige, med vores aktuator, der går vi ikke ned og trykker hårdt med en fjeder, som belaster hele det mekaniske system med konstant tryk med mange 100 kilo. Vi går ned og lukker til en position, hvor lige præcis pakken har det tryk, den skal have. Så set ud fra det synspunkt, så kan vi rent mekanisk have en længere levetid. Men som udgangspunkt, der lover vi ikke mere levetid, end vores konkurrenter gør. Yes. Jamen jeg tror faktisk, at du ved, jeg synes vi har været sådan rimelig godt igennem. Jeg ved ikke, om der er noget, du har lyst til sådan at runde af med, Anders. Jeg ved, du er en travl herre, så vi kan jo heller ikke holde alt for lang tid på dig. Jeg ved ikke, om der er sådan et eller andet, du har lyst til at runde af med, men jeg tror, vi er sådan rimelig godt igennem alle spørgsmålene.
Jeg tror bare, man skal tage, altså der er en masse økonomi i det her, men der er jo også nogle procesmæssige fordele, som man skal tage med ind i betragtning, og der er nogle mulighed for faktisk at lave en step change i en, som du selv nævner, en relativt konservativ industri, ved at tage den her teknologi til sig. Og det giver også for kan du sige, vores kunder længere nede i tapperierne nogle fordele procesmæssigt om, hvordan skal de stille om og ikke stille om, og er det fuldstændig nødvendigt, de tapper lige afgræt ned til sidste liter, som de har lovet, eller kan vi stoppe lidt før og efter. Så der er nogle fleksibilitetsfordele også her, som er svære at kvantificere rent økonomisk, men helt sikkert vil give nogle fordele på længere sigt. Jeg fik lige et spørgsmål ind, som jeg synes, det skal vi næsten have. Er der ingen ulempe ved ventilerne? Du ved, det er, nu har vi en kunde her. Det synes jeg næsten, vi skal have lov til. Ja, jeg har ikke fantasi til at forestille mig, hvad det skulle være. Jamen altså, jeg har ikke set dem endnu, med den drift, vi har haft, og jeg synes, de steder, hvor vi har sat dem ind, vi har jo ikke kun siddende, som jeg sagde, i den her ventilmatrix, men vi har dem også siddende i et stort rengøringssystem, altså SIF-system, hvor de virkelig bliver udsat for temperaturudsving og så videre, så videre. De har faktisk siddet endnu længere end de her ventiler, og der ser vi ikke nogle, kan du sige, andre ulemper, end vi ser ved traditionelle ventiler. Vi ser faktisk færre fejl i tilbagemeldinger og så videre på dem. Så nej, jeg ser faktisk ikke umiddelbart nogen ulemper. Jeg vil sige, de er fuldt på niveau med eksisterende gamle ventiler og kan levere det samme plus lidt mere. Så er også lidt et spørgsmål her, har I som kunde skulle investere meget tid i implementeringen af de her nye ventiler? Altså, du ved, altså nu er jeg med på, at det har vel været sådan et partnerskabsprodukt, hvor man har fundet ud af, hvordan det her skal bruge. Så det er selvfølgelig, har I brugt meget tid på det her. Det har vi brugt meget mere tid på. Det har jo ikke været, altså på den måde er det jo det er et nyt produkt, og i princippet er det jo et off-the-shelf produkt, men vi skal jo også forstå i vores ende, hvordan det er, vi skal gøre det. Vi skal have lavet noget infrastruktur om, fordi alt har været styret med luft, så vi skal jo have et hydrauliksystem og så videre ind i bryggeriet for at kunne styre ventilerne. Så ja, det er ikke bare, altså der er selvfølgelig noget, der ligger oveni, som du ikke vil have, hvis du går ud og køber en traditionel ventil til noget, som du er forberedt til i forvejen. Men jeg mener ikke, at det har i hvert fald ikke for vores vedkommende har været noget, som har udelukket muligheden for at gøre. Og måske mere sagt, men er det en engangs, eller vil det være hver eneste bryggeri? Altså vil man kunne genbruge nogle af de her, du kan sige, findings, I nu har fået, altså nogle af de her prøver? For at styre ventilen, så hydrauliksystemet er jo noget, du skal implementere i alle bryggerier, hvis du skal sætte de her ventiler ind, hvor du har trykluft. Så går du ind i et nyt, eller i et eksisterende bryggeri og skal sætte de her ventiler ind, så skal du, kan du sige, sætte tid og ressourcer af til at lave styringsmuligheden, så vandet, ikke? Eller hydraulikken. Er det et nyt bryggeri, vil det jo ikke være nogen forskel, som jeg ser det, procesmæssigt, om du skal have hydraulikvæske til rådighed, eller du skal have trykluft til rådighed. Så det er det specielle der. Og så lad os runde af med sidste spørgsmål. Nu bliver vi måske lidt nørdet, men det er pakningerne, der sidder i de her ting. Ikke? Jeg går ud fra, at det er der den store service og vedligeholdelse trods alt er på sådan nogle ventiler der. Er det standardpakninger, eller er det noget, I har udviklet specielt hydrak? Det kan godt være, at det faktisk er Peter, der skal svare på det, men Anders, du må også gerne. Ja, det, der er vigtigt at forstå, det er, at vi bruger standard materialer. Der er de gængse materialer, som man bruger til forskellige formål i fødevareindustrien og i procesindustrien. Og der bruger vi jo de samme materialer som alle andre. På nogle af pakningerne har vi vores egen udformning, men der er ikke nogen forskel på levetiden. Tværtimod, jeg vil nok sige, netop fordi vi ikke går ind og presser hårdt på pakningerne i procesventilen, men bare går ned lige præcis og presser så meget, som pakningen har behov for. Det taler for, at vi forventer en længere levetid. Men altså, i bund og grund bruger vi de samme materialer som alle andre. Og så var der også et spørgsmål, jeg overså, og måske vi skulle runde af med den, og I er selvfølgelig velkommen til at svare, eller ej, Anders, men et next step i samarbejdet, er det stadigvæk det her datatestning, altså hvordan, hvis Peter og jeg kan snakke lidt om, det kan være, I skal mødes herude bagefter eventet og aftale next step. Jeg ved ikke, om vi vil afsløre det her, men nu stiller jeg i hvert fald spørgsmålet. Next step er jo, for det første skal vi lige have det her til at køre og bevise, at det virker, ikke? Sammen. Og derefter så har jeg har jo stadig et andet tryktanksområde, som kører på den traditionelle proces. Så jeg har faktisk to dele. For mig giver det jo ikke nogen mening, at jeg har noget kørende på en måde i en del af bryggeriet, og noget på en anden måde i en anden del af bryggeriet. Så for mig naturligt skal jeg selvfølgelig gennem godkendelsesprocesser i Carlsberg vil være, at vi så implementerer det næste gang i det andet tryktanksområde, så vi har den samme proces gennem bryggeriet. Og så må vi se derfra.
I svarede. Det skal I trods alt have. Jamen, jeg tror, jeg vil sige tusind tak til rigtig mange gode spørgsmål fra alle tilhørende, og især tak til dig, Anders, for at du tog dig tid til at komme og fortælle det fra kundesiden. Der er simpelthen ikke noget, der er mere interessant for os investorer, end at kundesiden også ligesom fortæller noget. Så tak til dig, og tak til dig, Peter, for os at hjælpe med at få sat det her op. Så jeg synes, tak for i dag, og have en god weekend, og en god jul, og godt nytår til alle, vi ikke ser siden. Tak. Tak.